sidder her ved Furdalstjern, og det er møgvejr. Det er lidt træls. Vi kigger lige ud over søen her, og som I kan se, så regner det frygtelig meget. Og herover, der har vi elsebat, og hernede der har vi noget pasta, vi er i gang med. Og så har vi sådan en fryseboks her, det er ikke chokonuga, der er der i. Det er simpelthen pasta bolognese. Hvor er vi så hen? Vi er i Sverige. Godt stykke uden for Göteborg. Og vi havde regnet med, at vi skulle være i en, søgt shelter i en shelter. Men den ser ikke rigtig ud af noget. Så vi vælger at sidde udenfor i stedet for. Så vi glæder os til noget dejlig varm pasta, inden turen går imod Pertilje, hvor vi skal tage den sidste rejse ind til Göteborg. Og så skal vi i en dejlig varm sauna i aften. Er ikke rigtigt? Jo.